Hej Thomas. Hej Dirk. Hvad laver du? Jeg sidder lige og forbereder mig til figurfebruar. Nå, hvad er figurfebruar for noget? Jamen, vi har tænkt os heroppe i Nørdehulen at holde en figurmalingskonkurrence i hele februar, så man kan komme op og male en figur, og så kan man simpelthen vinde sit eget warband til Age of Fantasy. Hold da op, det lyder fedt. Det tror jeg også, det bliver. Ja, hvad kommer det til at gå ud på? Hvordan kommer det til at foregå? Fortæl lidt. Jamen det vil jeg selvfølgelig gerne. Altså du får sådan en figur, og så får du simpelthen hele februar til at male figuren, og den der er flottest til sidst, den der er mest original, og den der har den fedeste helhed, de vinder simpelthen et warband, som vi skal lave på vores nye 3D-printer. Det lyder rigtig fedt. Ja, så vi skal have malet alle de figurer, vi har i forvejen. Altså, det er først til mølle med de fede figurer. Ja. Og hvornår har man så til at male den? Det er simpelthen til den 28. februar. Til den 28. februar, så og så den første uge i marts, der vurderer vi, eller hvad? Ja. Det lyder fedt. Og så kan vi måske spille i en turnering i marts måned, men ja. Det kommer der meget mere om i næste video, eller på et andet tidspunkt. Ja, vi ser super meget frem til, at I kommer og maler her i Nørdehulen. Vi gør klar, så vi primer alle figurerne, så de er klar til februar, og så kan I ellers bare komme op og male. De 3 flotteste, de vinder præmier. Præcis. Ja. Ja, så vi glæder os til at se jer til figurfebruar i Nørdehulen. Ja, tak.